Okay, vi er begyndt at optage TV. Vi spiller Hunger Games ting i Minecraft ting. Det ved jeg. Det ved jeg. Så hun smider Jake ud. Ja. Så må jeg gå på McDonald's, og hun køber en snik. Eller det kunne være, at hun Lars was here. Ja, ja. Ja, ja. What the fuck? Christian, hvor er du hen? Jeg kan se dig. Ja, ja, vi er sådan to imellem os. Ja, vi går imod og finder en test i midten, og så løber vi bare væk, okay? Jeg kender ikke det her map. Det gør jeg. 29 seconds. Man kan ikke gå ned for den her lille ting, man står på, men? Nej, først når det begynder. Nej, men det er også. Hvis man heller ikke kunne, når man begyndte. Det ville da være meget, meget spændende, så. Og vi er mange alligevel. Ja, lad os se. 14. 10. 8. 7. 6. 5. Start den recording. Jeg har startet. Okay. 1. Nu! Oh fuck, jeg fik ikke fat i noget. Det gør jeg heller ikke. Løb, Christian, løb! Hvor er du? Hvor der, er du? Ja, løb, bare løb, jeg følger efter. Okay. Vi må væk. Løb for satan, hvad fanden. Vi angriber ham her foran os. Min sprint satte lige ud, lige et sekund. Nå, nu kommer jeg. Okay. Nej, vi skal bare ud og finde nogle kister. Bare fuck alle de andre. Og vi skal derover. Er noget? Skal vi lige se, er der noget hernede? Nej. Dammit. Der er en stor, stor hul lige her, pas lige på. Ja. Det er Olivers skyld, vi ikke fandt noget der. Okay? Okay, vi blamer OT. Yep. Jeg får komme faktisk... Der er en chest her. Hvad er der i? Et axe, to sammen i der en stik, som du har stået. Jeg har ikke noget. Så var svatstikken bare. Ah! Slender! Vi skal op på toppen af det her. Der er 18 mennesker tilbage. Og der er en kiste derop. Ja. Derfor skal vi derop. Okay, nu løber jeg vist en helt anden vej, du gjorde. Okay, hvis du så løber derop, så kigger jeg rundt hernede og ser om der er noget. Ja. Der er et håndtag. Jeg tvivler på, at det gjorde noget. Og der er flere håndtag. Du står bare trykker på tilfældige håndtag eller hvad? Det kunne jo være, der skete noget. Okay. Det gjorde der ikke, så... Hvad er der i kisten? Jeg skal lige have fundet ud af, hvor den er. Nå. Den står sådan ude på siden jo. Ja. Okay. Der var en cookie, en feather, en diamond, en boat, en cooked fish, et map, en mushroom soup og en arrow. Og jeg har fundet en kiste, der er et stensværd og en bøf. Okay. Jeg spiser altså smørkagen. Altså, som du nok ved, elsker jeg smørkagen. Ja, jeg kan altså bare... Der er lava i bunden af tårnet nu. Fuck. Var det mig, der gjorde noget? Christian, du kan komme ned nu, det var mig, der havde gjort noget. Jeg kan se, der sidder sådan en håndtag herude. Der. Nå. Kommer jeg til at slå til det, så... Nu trykker vi så på det, så... Ja. Andre folk, der ved derhen, de ikke kan komme derhen. Der er en derovre. Skal vi tage ham? Nej, han har Iron Sword, det skal vi i hvert fald ikke. Nej. Men han kommer herover. Okay. Når 14. Når han kommer tæt på, så løber vi. Hvor er du der? Han er lige dernede. Nu kommer han. Skal vi ikke bare løbe? Nej, vent, til han kommer tættere på. Hvis jeg hopper ned og ambusher ham, så ser han... Okay, nu. Kanskje vi skal til venstre, vi skal over mod togene. Ja, yeah. I like trains. Kan du se, om han er trains. Efter os? Pas på, der er en ovenover os. Der kommer en løbende på de der ting, og bare løb. Oh fuck, ja, yeah, det er du ret i. Kommer han? Ja, det tror jeg. Det var ikke dig, der døde der, vel? Nej. Okay, er han stadig efter os? Crouch. Så kan de ikke se os vores navne igennem vægge. Skal de spise den her rå bøf? Okay. Har du fuld hunger? Nej. Okay, så kan du lige få en cooked fish. Yes! Okay, vi går over i det her store stenhus. Okay.
Der hvor alle andre er derovre. Eller, vent. Vi går lige over i spawn og tjekker alle testene igen. Det kan vi vel lige så godt. Ja, det kunne jo være. Det kunne være, at der var nogen, der havde været så smart at glemme. Du kigger dem igennem. Så står jeg heroppe. Nå, okay, der var ikke noget. Tænkte jeg nok. Men så i det her blå hus. Jeg kan se to. Er de på vej herhen? Nej, de løber væk. De løber væk fra sporen. Okay, goodie. Over til det her blå hus. Okay. Åh, der er noget hernede, så du... Åh, jeg tror det er sådan... Nej, det var ikke en chest, det var et stykke træ. Okay, bagefter går vi ned i kloakken. Kloakken? Ja, Nå. Jeg tror i hvert fald ikke, der er andre dernede. Jeg tror, det ville være en god idé. Okay, den er blevet lootet, selvfølgelig. Nå, okay. Lad os komme ud igen. Det var her, du hoppede ned, ikke? Ja, der er kloakken. Åh, ja. Æder. Åh, der er en lille hemmelig gang her. Satans, der kan jeg. Nu dør jeg. Hvor er der en hemmelig gang? Til venstre. Jeg løber ind og kigger. Nej, nu slukkede lyset. Sådan der. TV. Okay, det var bare en hurtigere vej ned. Åbne den døren. Næh. Nå. Der er en chest her. Nej. Godt til. Den er blevet taget. Satans. Dammit. Jeg tror sgu vi vinder den her TV. Jeg løber den her vej. Ja, hvilken vej? Den var, hvor vi kom fra. Der er sådan en sti, der kører til venstre. Okay, vent lige på mig så. 7 tilbage. Og vi er 2 af dem. Ja! Yeah! Og der er afspærret her. Okay, nu kommer vi ned i en grøft. Skal vi gå herned? Ja, ja. Jeg ved bare ikke, om vi kan komme op igen. Vi kan komme op med vandet igen, jo. Nej. Har du kort? Ja. Der ser ud til at være en lige ovenover os. Kommer han hoppende ned på os om lidt? Der er ikke lige noget... Vi er ovenover os, og så er der en bag ved os, der stadig er i... kloakken. Jeg har fundet en chest, der er blevet lootet. Nå, dammit. Så er det vist ikke rigtigt, vi kan ikke komme op igen, så... Så lad os komme tilbage hertil. Det kunne også bare være ekstremt nederne og så camp hernede. Det var ret uinteressant. Næ, det tror jeg sgu ikke. Seks spæ. Og vi er 2 af dem. Så var der bare 4 andre. Ud se en ro. Emo! Find en Emo! Tobias tog over. Du spiste lige over en kød, din idiot. Ja. Altså... I'm blue, I'm a bean. I'm Batman. Hvordan? What can I say? Lad os se. Hvad skal du så trykke her? Ah, det er sådan noget helt langt. Jeg kan se 2 navne. Hvorhen? Den her. Jo. Derhen. Okay. Så skal frem med sværet. Skal vi prøve at jumpe dem? Nej, der er 2, og de har garanteret bedre armor end os. Bedre armor? Vi har ingen armor, for helvede. Bedre, de har garanteret bare bedre end os. Hey, vi kan også gå sådan lige ud. Nå, man. Det var de, alle de herovre. Skal vi se. Det de prøver på at loot chestene. Crouch. Okay, jeg er blevet set. Vi ses! Fuck, jeg dør nu. Jeg dør, TV! Red mig! Døde du? Ja, jeg døde. Det gør du vist også nu. Nej, de går væk fra mig. Hvad laver du lige nu? Jeg prøver på at finde dig, så... Okay, jeg er spektaler. Der er en vej... Nej, TV lidt længere frem. Der er en vej til højre. Hmm.
Og så kan du komme op for enden af den. Okay. Super duper. Og så er du inde i et hus. Med en chest. Oh fuck. The element of surprise. Skal nok få ham. Og så der, hvis du så vinder, så sender jeg dig en 5'er med posten. Yes! Nej, jeg kan ikke. Nej. Okay, der er en chest, hvis du går lige ud af rummet og så til venstre. Til venstre TV. Hvad var der i den? Leggings. Okay. Ej. Og så TB, hvis du så går ind i køkkenet, så er der også en chest til venstre op. Åh, oh yes, en pil. Yes. Så bliver det sgu næsten ikke bedre. Åh, oh, der kommer en, Jeg kan blind. Aaaaaaah. Ked af det, du dør. Nej. Nå, men det var vist så bare det. Vi tabte, fuck. Vi prøver igen. Ja. Og så kommer vi tilbage, når vi er i gang med næste.